SLR. Ah, juleklokkerne kimer her. Det var Shubidua, som jo i den grad også har været i musikbranchen i rigtig mange år. En rigtig julehygger, den her. Ja. Den himmelblå. Ja. Ja. Sanne Salmundsen stadigvæk med i morgenradioen på en torsdag morgen. Super hyggeligt, du er med. På det nye album, som vi også var inde på lidt tidligere med Nick & Jay. Ja. Hvordan er det lige pludselig kommet i stand? Jamen, det, for det første er det, det er en historie, jeg bliver nødt til at fortælle. Gerne. Jeg var i mange år signet til Virgin International, og de ville godt have, at jeg flyttede til Amerika for at køre min karriere der. Og på det tidspunkt har min søn vel været en 5-6 år eller sådan noget. Okay. Og der kom jeg til at tænke på, hvad vil konsekvensen af det valg blive? Det vil være, at min søn som amerikansk statsborger, når han bliver 17-18 år, bliver indkaldt. Og skal ud i en anden, efter min mening. Selvfølgelig er fuldstændig urimelig, ja. En mærkelig krig. Mm. En forfærdelig krig. Så der tog jeg beslutningen, at slut med international. Skandinavien, det er fint for mig. Og der ændrede jeg så min karriere. Og slap for min kontrakt og alt det der. Men den historie har altid ligget i mit baghoved. Så derfor ønskede jeg at lave et nummer på den her plade, hvor jeg ligesom prøvede at fortælle den historie. Og den handler jo så om, at drengene, de leger ud på Vildevejen, de leger soldater. De her drenge, de bliver voksne på et tidspunkt. Og ved eget valg måske, så skal de være soldater, eller hvad der nu skal ske med dem. Men hvis vi nu tænker over det, vi er alle sammen soldater i vores eget liv. Jeg har været igennem nogle ting for 5,5 år siden, som virkelig krævede, at jeg var min egen soldat i min eget liv, at jeg kæmpede for at få mit liv tilbage. Ikke? Da Nick og Jay så involverer sig, går de ind og laver den overbygning. Altså, de giver en ekstra dimension til min tekst, som netop fortæller og giver billeder af, at der er mere i det end bare krig. Det handler også om almindelige mennesker, ikke? Som også har et syn på livet og som også vil kæmpe. Jeg mener, der blev virkelig smidt en håndgranat i mit liv der for 5,5 år siden. Ikke? Så det har været fantastisk for mig, at de har ville være med og støtte op. Og, ja. Du droppede din store internationale kontrakt, som du havde. Tror du, du havde haft chancen for virkelig at slå igennem i USA? Altså, ifølge det, de sagde, og ifølge de ting, jeg lavede, når man tænker på, hvor mange plader, jeg lavede for dem i USA, der tror jeg, altså man skal jo tro på dem. Ja, selvfølgelig. Og det gjorde jeg selvfølgelig. Og var virkelig meget i USA. Jeg var også meget i England. Og jeg blev sgu så træt af til sidst, altså hvis jeg skal være helt ærlig. Al den form for promotion, man skal lave, det, man snakker om sig selv hele tiden. Det der med at blive spurgt, hvad er din yndlingsret? Hvad er din yndlingsfarve? Mm. Når du har været i 5 forskellige tyske byer på en dag, ikke? Og været op og ned i luften, jeg ved ikke, hvor mange gange i en flyvemaskine. Hvad synes du, en farbe? Ja, ja deine favoritenfarben. Vi gæt højde, meine Schätzling. Altså, på en eller anden måde, ikke? Så synes jeg faktisk, det blev lidt kedeligt. Men det er klart, at det lukkede. Fordi mine salgstal i Skandinavien var jo så store, at hvis de kunne overføre dem på Amerikas marked, så solgte jeg mere end Michael Jackson. Og de var jo i knæ over det. Så ja. Så du kan kun gætte, hvad der var sket, hvis du havde fortsat? Ja, jeg har et meget godt billede af det i hvert fald. Det var en fest, så længe det stod på. Jamen lad os da så snakke om lidt musik så. Kom. Vi skal nemlig høre din nye single, som hedder Over Dem. Hvad kan du fortælle om den her, som vi ikke ved i forvejen? Altså, jeg kan fortælle, hvad ved du i forvejen? Det vil jeg da gerne høre. Ja, hold nu kæft, han er så gammel klog, du får det ikke lukket ud af mig, lige bare sådan der. Jeg er også gammel rotte. Der vil jeg lige være lytternes mand her, og så spørge, hvad vil du sige om singlen? Jeg synes jo selvfølgelig, det er et fedt nummer. Det er et utraditionelt nummer. Og så handler teksten jo om, det er faktisk lidt op til folk selv, hvad den tekst skal handle om. Det synes jeg. Man kan selv bestemme, hvad den skal handle om. Om det er en dum skid, om det er en dårlig kæreste, om det er en kvinde, der ikke har forstået at sætte sin personlighed igennem, eller en kvinde, som har måttet stå model til rigtig, rigtig meget. Man kan selv vælge. Det er op til lytteren. Kunne den her kvinde være dig? Det kunne det sagtens. SLR. Sanne Salmundsen på SLR med den helt nye single fra albumet Tiden Brænder. Det her, det var Over Det. Og Sanne er jo stadigvæk med i studiet her til morgen. Og der bliver simpelthen delt ud af røverhistorier. Ja. Både fra os, og vi kan da heldigvis også give lidt igen, vil jeg sige. Hvis man vidste, hvad der blev sagt, mens mikrofonen er slukket, det er ikke i småtingsafdelingen. Det er en fest, det her. Jamen, du har altså virkelig oplevet nogle ting i branchen. Det er jo helt vildt, Sanne. Ja, det er godt, det kun er jer, jeg fortæller det til. Ja, men nu står jeg og tænker lidt, skue knapperne lys rødt, mens vi spiller musikken.
Nej, hold nu op, så får jeg problemer. Nej, det gør du ikke. Nu tænker jeg lige på, Sanne, fordi at nu er det jo torsdag morgen, og der er ikke så mange, der sidder og lytter med, måske lige nu af dem fra din omgangskreds her. Kan du ikke lige komme med sådan en god insider-historie, anekdote fra en god hemmelighed? Du kan sikkert komme med masser. Ja, jeg lover dig, jeg kan komme med masser. Men, altså, del det med din dreng her i morgenstudiet. Nej, det kan jeg ikke. Jeg hverken kan eller vil. Jeg vil ikke udlevere. Er det sådan, nogle af alle de meget gode... Du får mig ikke til det. Er det sådan lidt... Jeg gider ikke at have alle mine venner i røret her resten af dagen. Hvad fanden bilder du dig ind? Det får jeg mig bare ikke til. Hvad er det sådan lidt med sådan inden for musikerkredse her? Hvad der sker i Vegas, bliver i Vegas. Hvad der sker bag grøn koncert, det bliver bag grøn koncert og sådan så videre. Ja, det er det. Men det tror jeg, det er i alle brancher. Sådan er det sikkert også hos jer. Ja. Der er jo ingen grund til at udpersonere og udlevere sine venner. Eller sig selv, for den sags skyld. Nej, det skal man også lige huske. Altså, der er jo det der princip, som du nævner der, ikke? Men jeg synes også, at scenen har forandret sig. Jeg synes, at folk er blevet mere fornuftige. Der bliver ikke festet lige så godt igennem, som der gjorde i 80'erne. Ikke på samme måde, det gør der simpelthen ikke. Og det har ikke noget med alder at gøre, det har noget at gøre med en forandring. Jeg står her og slår på mikrofonen. Nu kan du se Nick og Jay. De er så sunde og så fantastiske. Nick har fået 2 børn. Han tager det virkelig alvorligt, ikke? Så tingene har forandret sig. Det synes jeg, det har. Hvad for en periode var så sjovest, hvis du tager 70'erne, 80'erne, 90'erne? 80'erne så afgjort. Og nu får du det blik i øjnene igen, Sanne. Jeg kan godt se det. Det kommer simpelthen 80'erne også, før da vi snakkede om det. Det var 80'erne, det er fantastisk. For lige at få stoppet den her, ikke, så vil jeg godt lige spørge jer, dreng. Jeg spiste et rundstykke, inden jeg gik ind. Har jeg birkes mellem tænderne? Nej. Nå, der fik jeg lukket munden på. Vi måtte jo høre, om du kunne en god hemmelighed. Det kan du også. Ja, for mange. Ja, vi slukker mikrofonerne, og så bliver det med os. Nu stoler jeg ikke helt på dig mere. Nej, det kan jeg godt forstå. Det skal du heller ikke. Ved du hvad, Sanne? Det har været super hyggeligt at have besøg af dig her i morgenstudiet. I lige måde. Undskyld. Det gør ikke noget. Nej, jeg er ikke ude i dag. Vi har haft førstehjælpskurs, så jeg ryger lige over på dig lidt. Det var bare den her vidunderlige Earl Grey, hvor jeg lige pludselig var lidt for hurtig. Men jeg vil også gerne have lov til at takke. Det har virkelig været hyggeligt at være her. Og vi glæder os virkelig til at se, hvad du finder på i 2012. Ja. Der er sikkert også mere musik i pennen. Det kan jeg love dig for. Ja. Det kan jeg love dig. Så der er ikke, det er ikke noget med, at du lader dig pensionere eller noget andet? Nej, går på efterløn. Jamen, jeg er da for ung til det. Ja, lige præcis. Og så har jeg ikke sparet op til en efterløn. Nå. Så desværre, så kan jeg ikke blære mig med, at jeg har en masse penge i banken. Kunne du ellers ikke godt leve af de gamle royalties fra sneakers og 80'er-perioden? Ja, altså, hvad kunne du leve for de der 5.000 kroner, der kommer ind om året for det, for eksempel, ikke? Ja, det er rigtigt nok. Det er bare altså, ikke nok. Det er det der med, at når folk ikke køber pladerne til den pris, der vi tjener bare ikke de penge, som vi gjorde. Men det er okay. Eller jeg gør i hvert fald ikke. Jeg ved ikke, hvad de andre gør, men jeg gør i hvert fald ikke. Men lad os da håbe, at det kommer til at gå rigtig godt for dit nye album, Tiden Brænder, som i hvert fald ligger ude i butikkerne, Monique også. Det kommer til at ligge under en masse juletræ i år, det tror jeg. Det går i hvert fald godt indtil videre. Det lyder godt. Tak, dreng. Det var så hyggeligt at være her. Jamen, lige over. Og god jul til alle de dejlige mennesker ude i landet her. Og dem er der mange af. Sikke en afslutning. SLR.